Yes. Den er lidt over 10. Jeg ligger og kigger på fly. På Twitter. Flyvemaskiner. Lufthavn. Jeg har sådan nogle Twitter-lister. Jeg har samlet links i mange år. Jeg har tusindvis af links. Så men når dagen er gået nu, så vil vi tage et glas cola, så upload det her. Jeg bliver lige nødt til at genopmeste sådan set min internetforbindelse og genstarte min modem. Så der er sådan nogle lysende knapper der. Slukker det, så skal det stoppe med det kamera mega dårligt. Skal tænde sådan i rækkefølge, det står op. Det er wifi. Internet, tror jeg. Jeg kan ikke se helt dernede, fordi jeg er nærsynet. Og så et ondt ryggen, jeg ikke ligger kravl rundt dernede. Jeg er på bordet der. Jeg er en gammel mand på 60. Snart. Så er det ret irriterende, at man ikke kan bruge nogle penge. Når man, jeg har jo så lavet et budgetjob, og jeg har jo så over, jeg har ikke overskrevet, men jeg har bare så brugt det, jeg måtte bruge. Så der er ikke mere penge tilbage. Nu tager jeg på en eller anden måde at overholde budget, også når jeg går i byen og skal drikke, så siger jeg, okay, jeg har taget 800 kroner med i byen. Men så er der ikke mere end 800. Jeg er nødt til at lave sådan en anden form for budget for mig selv, ja. Jeg har taget 1000 kroner af min madpenge og lommepenge og puttet på min miniopsparing, der er gjort. Fordi jeg lige gav 4000 kroner væk til min gamle mor. Det er jeg glad for, at jeg fik gjort, så det er første gang i mit liv, jeg har givet min mor et større beløb. Det vil jeg godt gøre igen, men ikke lige nu. Så med min gamle mor snart 80, så kan jeg gå og vente 10 år eller så. Så hun får også en tankfuld benzin også en gang om måneden her. Over to gange, så. Så jeg skal ikke noget hen. Jo, det er det der, jeg må lade være med, og nu til, jeg kommer ikke ud af det igen. Jeg kommer ikke ud af det kasker, det du så ikke stopper med at bruge penge, og så. Selvfølgelig sker ikke noget, jeg går ned og bruger 100 kroner, 200, men det er ikke bare det, for så gør jeg det så også 4 gange, 4 dage efter, eller sådan. Så må bare vente, må vente 14 dage. Mange lande der. Også på frit og mad og sådan. Det smagte faktisk godt nok. Det her chili con carne på de der billige kartofler. Det var jeg skulle købt et glas kartofler i stedet for. Pose tips koster kun 10 kroner eller sådan. Så. Men jeg vil gå i seng nu. Så. Jeg har ikke luftet ud i to dage, fordi det blæser som jeg tør ikke at lufte ud, når det blæser så meget. Fordi min glas kan gå i døren, bliver blæst op og bliver ødelagt. Så jeg ikke tør at lufte ud. Fordi det simpelthen blæser for meget. Jeg må prøve at lufte ud i morgen eftermiddag, sådan.